Hej, og velkommen til en lille kælderkøbing efter vores video. Det er jo efterhånden et stykke tid siden, der har været en video hernede fra. Jeg har haft alt muligt andet at lave. Jeg har været ude at rejse. En tur i Australien faktisk. Men nu synes jeg efterhånden, det var på tide at få prøvet banen igen. I foråret, som I ved, der har jeg haft meget travlt med at trække nye ledninger ned under hele banen. Så skulle vi ikke prøve at se, om det faktisk virker?